for at få det der med neglelakken overstået, så er det en ny en den her gang. Den hedder Petal Pushers. Det er sådan en grå ting. Essie igen, og den har nummer 362. Hvis der er nogen, der synes, de har lyst til den. Den er sådan set også meget pæn, synes jeg. Nå, men lad os komme i gang. Chokoladen lægger vi herop. Så får vi ikke den spist undervejs. Vi skal bruge et stykke A4-papir. Og til pynt skal man bruge et stykke 30-30. Og det er smart at vælge et, som kan bruges på begge sider. Sådan for eksempel som den her. Serien her hedder Vintage Autumn Basics. Jeg har ikke brugt den her med bladene, men jeg har brugt den med en med blomster på. Og den hedder nummer 12. Autumn Basics nummer 12. Den har sådan nogle små blade på. Og det er fra Maja. Og jeg bruger et stykke. Jeg skal bruge... Det her, det er alt, hvad jeg har til overs, når jeg er færdig. Og I kan se, at jeg har lavet blomster af resterne til at pynte med. Det står inde på, på blokken, hvordan I skal skære de her stykker her. Men som I kan se, så bliver den blå her bagsiden, og de andre, de bliver pynt. Når man skærer arket, kan jeg lige så godt vise jer det med det samme. I stykker, for at få mindst spild på det, så skærer man først højden den vej. Og den er 7 1/4. Den ligger den vej. Jeg prøver at vende den om sådan her. Og dem skærer man sådan her. Sådan. Så skærer jeg den her på den side. Og så har jeg lidt pynt til overs hernede. Den her kant får jeg hernede i hjørnet, og så er der lidt pyntekanter og et stykke hernede til os, som jeg bruger til blomster og hvad jeg ellers har. Men det er det eneste, vi har, ud over det, vi bruger. Men det er vigtigt, at I tænker på, at mønstret på bagsiden, det ikke har nogen retning. Fordi ellers så kan man ikke lægge den her på den anden led, vel? Så find en, hvor der er en neutral bagside på. Ligesom den her. Det første, vi starter med, det her er vores A4-ark her. Jeg skal have det skåret ned. Fordi det er lidt for langt. Så jeg skærer det ned til... Jeg ved ikke, om I kan se det her med. 10,5 tomme. Og det er det eneste, vi skal skære. Så skal vi have falset nogle bukkelinjer. Jeg tager mit scoreboard. Og så er det smart at tage sin chokolade, hvis man nu ikke lige skal lave den i den her størrelse her. Så er det smart lige at tage den og måle, hvor stor den er. I kan se, den er, der går 3 3/4. Det er det, vi laver. Og tykkelsen, den er jo ikke anden end knap en halv. Så det er de mål, man sådan lige holder sig for øje, når man skal score. Så det første, vi scorer, det er 3 3/4. Det var det, chokoladen den var. Plus en lille smule. Så tæller vi 1, 2, 3. Det var tykkelsen på den. Så skal vi have 3. Det er op til 7 og 3 1/4, så når vi herop knap lige før 8.
Og så tager vi en. Skal vi lige en der, hvor vi nu var. Og så siger vi 1, 2, 3. Det var tykkelsen på chokoladen. Sådan. Der er en fejl i mit papir her, men det går ikke så meget. Så vender jeg det om. Og så skal vi se. Vi kan se, at vi kan tage den tre streger ind i begge sider. Så vi tager 1, 2, 3 ottende del. Og vi tager 1, 2, 3 ottende del. Og det var det. Så er vores æske praktisk talt færdig. Vi har en kort side med buk, og vi har en bred og en bred. Så bukker jeg den, og skal lige have fundet mit falske værktøj her. Bone folder, som den hedder. Og jeg vil gerne blære mig min. Den er lavet i Horn. Hornvarefabrikken. Der kan man få den. De er så lækre at arbejde med. Bukker jeg alle kanter. Sådan. Så har vi den korte side, den lange side og den lange side. Ja. Det vil sige, at æsken den lukker sådan her. Så skal vi klippe lidt. Jeg skal have den kant og den kant. Nu er vi henne i den lange ende. Den korte ende lader vi være indtil videre. Vi laver den lange ende. Der klipper vi hen. Jeg ved ikke, hvor nemt det er at se. Vi skal klippe det stykke her væk. Den her lille firkant, og så skal vi klippe et skrå ud her. Der. Og skrå. Jeg ved ikke, hvordan den kan, om man kan se det. Det kan man godt. Og det samme i den anden side. Sådan. Så her hen ved den anden lille firkant her, der klipper vi ind. Og vi tager sådan en lille mikroskopisk trekant ud. Sådan der. Lige den bukke kanten der. Ikke ret meget, for vi skal have lidt at lime på. Og det gør vi også i den anden side. Så. Så har vi æsken færdig, for så vidt. Jeg kan godt lide, at der er en pæn kant herinde, så jeg har fundet mig en punch. I kan vælge, hvilken som helst punch I kunne ønske jer. Jeg puncher lige hele vejen over her. Jeg starter ved... Ja. Og så kører vi. Skal det gøre det pænt? Og lige den sidste herinde. Jeg ved ikke, hvor meget I får med af mig. Sådan.
Så har jeg en fin kant herover. Og jeg kan tage herude i kanten, kan jeg lige... Sådan. Så. Er der en fin kant her. Så skal vi have lige med æsken sammen. Og der kommer vi lige ind på et lille stykke der, så vi kan få den ind. Og så kommer vi lige ind på det stykke her. Sådan. Og så er det nogle gange nemmere lige at komme chokoladen i, så det er, så man har det. Og have nogle klud parat til at tørre lim af med. Ikke spare på limen her. Man må hellere køre noget af det ud. Så prøver vi igen over i den anden side. Jeg ved ikke, om I kan se det. Først et lille hak herinde i hjørnet. Så jeg har til flappen her. Og så på den her yderste flap. Og jeg bukker det pænt ned. Sådan. Og pres hårdt. Så. Så har vi vores æske færdig til chokoladen. Det næste vi skal have på er sløjfen her til at binde. Der bruger jeg altid, jeg lige sætter et stykke dobbeltklæb på begge sider her. Forside og bagside. Sådan. Den skal ind under pyntepapiret jo, så det gælder om at huske at få den på. Nogle gange så glemmer man lidt det. Og det er lidt træls. Sådan. Og vi tager den anden sløjfe. Ja. Så er de klar. Jeg kan sætte den lidt højere op. Sådan. Kommer så ikke så nøje. Men nu sidder den fast, sådan når vi sætter arkene på. Jeg har jo på forhånd klippet og pyntet alle ark, eller skåret dem og sværtet dem. Og jeg har brugt den, der hedder Weathered Wood, til at sværte kanter med hele vejen rundt. Det er sådan pæn lyseblå. Den har jeg også brugt til blomsterne, som I kan se senere. Den første, jeg har her, det er bagsiden. Så den sætter vi her om på bagsiden. Husk at vende det rigtigt. Og man kan godt bruge dobbeltklæbende tape, eller hvad man vil. Jeg synes, det er hurtigst med almindelig lim. Og det kan jeg tørre igen, når jeg grisser. Sådan. Den sidder der. Og så skal man huske at presse. Sådan er det. Der har jeg min gamle bonefolder her. Den bruger jeg til at ligesom at presse i, så I kan se, at jeg får limen ud i alle kanter her. Så jeg er sikker på, at det hele sidder fast. Sådan. Så tager vi forsiden. Jeg ved ikke, hvad for en af dem her, der skal være forside. Det er sådan set lidt ligegyldigt. De er alle sammen ens. Og der kommer pynt på, så det betyder ikke så meget. Og så har jeg fået lagt den skæv, og det er lidt svært med det her. Nu prøver vi at se, om vi kan få den lagt lidt mere lige. Man skal være lidt hurtig med det lim her, fordi det binder. Så. Sådan. Og jeg presser.
her er det fast. Så tager vi de indvendige stykker. Og hvis man er nære med sit papir, så kan man jo lade være med at komme noget ind under chokoladen, men det synes jeg er lidt tjusket. Der skal papir herind. Sådan. Og vi skal have et stykke herude også. Sådan. Skal vi lige have den? Så den her på plads i siderne. Så havde vi et lille stykke. I kan se, det dækker lige de der første række huller, og det kan de jo så vælge, om man kan skære den af, eller hvad man vil. Jeg synes, den er så sød, fordi den har den her kant, så jeg lader den være. Sådan. Så er den der. Så er vores chokoladedims færdig. Jeg vil sætte et skrivefelt herovre. Og det får også lige jeg vil egentlig ikke dekorere så meget indeni, fordi så kan den ikke lukke så pænt, så det skal være ret flot, det man sætter indeni. Hvis man har et sjovt stempel, kan man jo stempel. Jeg ved, jeg sætter stykken en døgle på hernede, så jeg sætter den her. Så. Sådan er det. Jeg har ikke fået den limet ordentligt der, den sidder ikke fast her endnu. Nej. Sådan. Så er den klar til at blive pyntet. Jeg har som sædvanlig samlet mig lidt pynt her, men det kan I jo helt selv bestemme. Jeg har lavet nogle små blomster af resterne af papiret her. Dem sætter en døjlig eller et eller andet først, og nogle blonder og nogle ting og sager. Og noget grønt. Og mit chokoladetekst hernede. Der er sådan lidt forskelligt. Det kan man vælge at lægge. Men jeg pynter, og så får I et billede af den, når den er færdig. God fornøjelse med at lave nogle gaveæsker. Jeg synes, de er super gode her til jul. Med lidt julepynt på, så er det et dejligt julekort til en, som holder af chokolade.